Kan du forstå det? Jamen, det kan jeg udmærket forstå, og jeg har også skrevet en kommentar, som åbenbart ikke er kommet frem til Holbæk Online, og der skriver jeg netop, at det er jo da utroligt, som myg kan vokse så store på en nat. De er jo så store som elefanter på nuværende tidspunkt. Men jeg har i hvert fald udtalt mig om, at man kan trygt og roligt slappe af i øjeblikket, fordi der er ikke noget omkring det her. Så kan man også spekulere på, om der var andre i byrådet, man kunne lave et samarbejde med, når man hed Socialdemokratiet. Så var der for eksempel sådan en som John Harpøth fra Dansk Folkeparti. Kunne han blive borgmester med Socialdemokraternes hjælp? Altså nu har jeg jo sagt, jeg er blevet spurgt en gang for nylig omkring det her med, hvem vi eventuelt kunne pege på som borgmester. Og jeg har altså sagt, og det vil jeg fastholde indtil videre, at jeg er ligeglad med, om katten er sort eller hvid, bare den kan fange mus. Og i det ligger der jo faktisk et signal om, at vi går til valg på socialdemokratisk politik, og det handler om for os at få så meget socialdemokratisk politik igennem os efter et valg. Michael, du er jo en underlig støder. Du har selv været inde på det. Skal det også være det i netop sådan en sportsgren som cykelsporten? Det er som det ene spørgsmål. Og det andet er, den historie, vi har hørt nu, hvor du jo føler dig i blacklistet, og uretfærdigt, og vi der kender dig. Jamen, så ligger vi ikke særlig højt, jeg vil sige et par stykker. Det vi har forsøgt er at gøre det så godt som muligt, og så juridisk korrekt som muligt. Jeg havde troet, vi kunne gøre det hurtigere. Jeg troede ikke, der var så mange forhindringer i processen, der været, og det har vi været godt nok forberedt på. Så jeg vil sige to, fordi vi gør det, prøver at gøre det så juridisk korrekt som muligt, og ikke meget højere, fordi at det har taget alt for lang tid. Der skal jo bygges en stor arena i Holbæk, har man planer om og idéer til. Og der er mange idéer, der går på den. En af de idéer, det er, at man vil bygge i flere etapper, altså flere faser. Man vil starte med noget grundlæggende, og så vil man kunne udbygge efterhånden. Og det hele skal tænkes sammen fra starten af. Men hvordan tænker du, hvad kan sådan en arena bruges til? Jamen en arena, den skal jo blandt andet ind og erstatte de eksisterende ting, som der findes i Holbæk by i dag. Vi har en masse i Holbæk by, blandt andet et nedslidt stadion og nogle haller. Og der skal bruges minimum 80 millioner på dem, bare for at de er brugbare. Men så er de faktisk ikke gjort klar til det, som der kræves i dag, hvis man skal have noget, der er fremtidssigtet. Så derfor er det, at vi er inde og kigge på, hvad kan vi så gøre i stedet for. Og så tænker jeg her over dig, Sten. En af de ting, som der står i papiret, som DGI har lavet for Holbæk, ja. Det er, at det skulle være mere frivilligt, man var der. Sådan som det er i dag, så er det jo gerne idrætsklubber, fodboldklubber osv. Mere frivilligt. Hvordan har man tænkt den tanke? Det er rigtigt, at de etablerede klubber, som jo var bannerfører for tankegangen her, selvfølgelig skal være der. Og det, som Pernille siger, det er rigtigt, at vi nedlægger alle de eksisterende idrætsanlæg i Holbæk Kommune og genomfører dem på en anden måde. De bliver genopført som den idræt, vi kender i dag, men den bliver også fremtidssikret, så de idrætter og den måde at dyrke idræt på fremadrettet også vil komme til sin gavn. Og når vi taler om den måde, man dyrker idræt fremadrettet, så er det jo sådan, at der er mange individuelle. Altså, man er ikke foreningsmindet, som vi kender det i dag fremadrettet. Så når vi taler om frivillige, så er det for eksempel alle dem, der bare møder ind et eller andet sted på det der kæmpe store område og bare dyrker den idræt, de har lyst til, uden at være medlem af en forening. Det skal der være plads til. Okay. Det er jo ikke gratis at opføre sådan en Holbæk Arena. Allerede den første fase vil jo koste et par hundrede millioner, formentlig. Mm-hmm. Hvordan har man tænkt sig, at det skal finansieres? Jamen, det første stykke arbejde her med planerne og arkitekttegningerne, de er sat i gang, og dem har vi jo sat penge af til. Så har vi valgt at prioritere nogle penge i vores budget til det, og Socialdemokratiet har valgt at prioritere nogle penge i deres budget. Udover det, så skal det selvfølgelig være finansieret også, som vi ser nu, at vi har nogle klubber, som er ude at finde sponsorer. Og der er folk, der er interesseret i at putte penge i det her. Og det hilser vi jo selvfølgelig velkommen, det er klart. Og det er en nødvendighed for, at det hænger sammen. Så vil jeg gerne lige have lov til at sige, at det er ikke hele Holbæk Kommunes idrætsanlæg, vi nedlægger, det er kun Holbæk By. Holbæk By, ja. Ja.
Det er jo vigtigt. Det er ret vigtigt, der er fordi der har også været... Det er der, og der har været røster frem, om det nu gik ud over hallerne ude omkring og idrætsanlæggene ude omkring. Og det vil vi i hvert fald gerne fra vores side pointere, at det er der overhovedet ikke tale om. Der er tale om, at der stadigvæk er det, der hele tiden har været, og på sigt skulle der forhåbentlig gerne komme mere, men alt er jo økonomi. Men der bliver ikke røret ved noget af det, som der er sat af til haller i øvrigt i kommunen. Ja. Hvordan med Socialdemokraterne som det eneste oppositionsparti? Hvordan har I det med økonomien i det her projekt? Jamen, jeg har det udmærket. Det viser sig, at allerede nu har vi jo lavet det på den måde, at der er en del, der er offentligt, som Holbæk Kommune er bannerfører for, tovholder for. Og så er der jo en del, som er privat. Det kunne være sponsorer, som Pernille siger. Men der er også allerede nu firmaer, som har budt ind på at leje nogle kvadratmeter ude i centret derude, eller hvad vi nu skal kalde det. De er klar, og lige så snart, at vi sætter mursten i gang, så er de også klar til at leje sig ind derude. Hvad har I to at sige hinanden? Vi har da ikke så meget at sige hinanden. Vi håber på, at vi kan få skiftet lidt Borgmester Søren Kjærsgaard, vi står her foran et meget berømt hul. Tror du stadigvæk, det bliver det største hul her i Holbæk? Det tror jeg bestemt. Nu har vi jo netop mødtes her i dag, fordi at vi kunne glædes over, at i løbet af en god måneds tid, og så er gravmaskinerne i gang her, og så får vi over det næste års tid lukket hullet her. Så der vil være julehandel i de butikker, der kommer her i julen 2014. Ja. Jeg skal lige spørge dig en anden hul, fordi nu har der været en del debat her i aviserne om, at både du og Socialdemokratiet har en lidt differentieret holdning til, hvor stort det underskud, der bliver de næste par år i kommunekassen. Holder du stadig fast på den halve milliard? Jamen, der bliver ikke noget hul i kommunekassen. Nej, hvis I ikke gør noget, så bliver der ikke. Jamen, det gør vi også. Emma Tønser, du er selv lærer. Du er også byrådsmedlem for De Radikale. Hvorfor ligger Holbæk skolevæsen som røven af 4. division? Jamen, det er jo det, vi skal finde ud af nu. Jeg kan ikke lige svare dig entydigt på, hvor det går galt hen, men vi ligger jo i røven af 4. division.